Det er svensk eller ikke? Skal vi synge nok, eller hvad? Hvordan tænkte du lavede det før, så tror jeg, at du har et helt børneprogram. Ja. Først den ene vej. Og den anden vej. Og vend den om. Og mærke på. Så dig, Thomas. Først den ene vej. Det er for tidligt. Ja, du er ikke begyndt. Det er lidt langsomt. Og så den anden vej. Vend den op og mærke på. Det var flot, Thomas. Så skal Michael. Har du ikke lært den endnu? Det går som det. Ja. Han kan ikke synge. Og det er så mit arbejde, jeg er så hurtig jo.